God aften. Og velkommen til. Jeg er Pia, og jeg er passer op. Jeg skal lige her og snakke på computeren her. Hvis den ellers vil. Jeg prøver lige at dreje på den i stedet for så. Ja, den kom der. Super. Så må vi se, om jeg kan se det. Også på min iPad. Det er ikke sikkert. Den har jo sin helt egen måde at leve på her. Så må vi se, om jeg kan se det. Der var jeg sgu. Sådan der. Godt. Så skal vi bare lige have nogen på. Den er jo lige et par minutter i. Jeg synes det er godt, jeg kan rykke den her lidt ned. Okay. Ned på plads. Jeg fik rykket på den tidligere her i dag. Så kom Helle på. Hej så. Nå, der er lige et minut endnu. Så folk lige kan finde vej. Det ser ikke ud til, at der er så mange på i dag. Nå, så er det jo. Ej, søde. Selv dig. jeg laver den i lyserød, Helle. Jeg fandt det her frem her, og så havde jeg det her restløg, jeg tænkte, det passer nok meget godt det her sammen. Så jeg tænkte, det kan vi så godt prøve. Og så har jeg lige fået en masse af det her hjem fra AliExpress. De kom til at give mig 4 poser i stedet for 1. Så skrev jeg til dem, men de vil ikke svare tilbage. Jeg ved ikke hvorfor, men ja, så er det jo. Så det tænker jeg, at vi skal gøre i dag. Hej Annemette, og velkommen til. Men jeg synes da helt klart, at vi skal prøve at lave det i sådan noget med noget bling bling og dudelidut på her. Så det bliver noget rigtig, rigtig tøse tøse noget. Det er jo ikke ligefrem det, jeg plejer at bevæge mig ud i, men nu gør jeg det. Jeg har brugt det. Hvis vi så lige sætter den her kasse herover. Hov. Jeg har også fået lidt forskellige blomster frem her. Jeg tænkte, vi kunne vi måske bruge. Der er lidt af hvert. Men det kan vi jo kigge på senere. Nu sætter vi lige den her væk her. Eller jeg skal lige sige, at den her den, er rigtig enkel faktisk at lave. Man åbner den bare op her, og så er der plads til alle de der HTC-kort nede i. Også de her plastiklommer, dem er der også plads til. Men for at få tingene ned i de plastiklommer, man køber på AliExpress, så skal kortene altså være lige en tand mindre. Fordi sådan en her, den har jo den rigtige størrelse. Men jeg har ikke en jordig chance for den her ned i. Den kan jeg bare ikke komme ned i. Nu har jeg prøvet flere gange, så hvis jeg prøver et eller andet på, ja, så kan det godt opgive det. Men sådan ser vores ATC-boks ud.
Så lad os da gå i gang med den. Først og fremmest skal jeg have noget hvidt karton. Det hvide karton, det laver vi selv basen i. Det er for, at vi har noget at holde på. Og så tager vi noget af alt det lyserøde udenpå. Og basen, den har jeg lavet her i den grå. Den laver vi sammen. Hej Heidi. Og Heidi skriver, jeg kigger med ind imellem og ser igen senere. Jeg har lige et par børn, der slet ikke vil samarbejde. Og i dag, og far er på montage og først hjemme fredag, havde ellers glædet mig til at deltage i dag. God fornøjelse. Og det er jo, hvad der kan ske. Men du er altid velkommen til at se den senere. Om ikke andet, så lægger jeg den også op på YouTube på et tidspunkt. Så hold lige også øje i dagen, hvis der er. Også for jer andre, hvis det er, I ikke lige kan finde min film, så prøv at gå ind på min YouTube-kanal, Pal Scrap. Så skulle I gerne finde nogle af mine film derinde fra. Så, yes. Vi går i gang her. Jeg skal lige rykke nogle tingene her. Nå, den første, vi skal have lavet, det er selve omslaget. Det vil sige den der, der lukker op, den der går ned, og den nedenunder. Og den ser jo sådan her ud. Og det er sættet op den anden vej. Sådan der. Sådan der. Og den har en længde, der hedder... Nu er det her godt nok i tommer, men det er dog så ikke nok at være. Den hedder 9,5 i længden. Det vil sige, at vi tager lige 9,5 her i længden. Og 9,5 er cirka 21,11. Eller 1,5 hedder det. I centimeter. 24,1. Og lige lidt over stregen 1. Den skærer vi. Og i højden, der har vi den 5 tommer. Lad os se, 5 tommer, det er cirka 12,7 centimeter i højden. Eller i længden, eller hvad det hedder. På den lange side her. Så vender vi den om igen her. Fordi så er det så, at vi skal gå ind og false. Vi skal false på 3,5 og på 6. Så vi tager til her 3,5. Det er så 8,9. At vi falser. Og på 6. Og den hedder så 15,2,5. Der falser vi også. Sådan der. Og så bukker vi den her. Og ser, om den passer. Lad os se. Den passer perfekt. Ta-ta. Så kan vi godt lægge den væk. Så er den klar. Nå ja, så noget nyt i dag. Der drikker jeg faktisk slet ikke rigtig kaffe. Jeg har fået den her Nescafé iskaffe af Pia, da hun var på kursus her i mandags. Og tænkte jeg, så ville jeg da dele den sammen med jer. Jeg vil godt nok sige, at det er meget anderledes forhold til almindelig kaffe. Og nøj, hvor jeg den bare så. Hold da op. Men vi tager lige en tår. Skål. Den smager nu meget godt. Jeg tror faktisk, at jeg skal over lige have et par stykker mere. Nå, så skal vi så have den, der er selve kassen. Og nu skal vi lige se her. Den her, den er vist 9,5, er den ikke der? Jo, den. Jo. Så vi tager... 9,5. Okay. 9,5, det er så 24,1,5. Det vil sige, den skal lige over 24,1 i stregen. Men ikke op på 24,2. Sådan der. Og så skal vi have 8,1 i tommer. Eller 8. En fjerdedel hedder det. Og der er jo det så, at der er lavet sådan nogle her fjerdedel. Eller
Der er 4. del, der er 8. del, og der er 16. del. Men vi skal have en 4. del. Det vil sige, det er på den første af de her høje nogen, der er her. Den her. Og det er, du skal lige under 21 cm mærket. Hvis I ikke kan følge med, sig endelig til. I kan se, det er den næsten. Men vi tager lige og skærer alligevel. Hej Mette! Det er helt okay. I behøver slet ikke at undskylde med, at I ikke sidder og laver noget sammen med mig. Bare I sidder og kigger med jer og sidder og skriver med mig, så er jeg da glad. Nå, for jeg der sidder og laver det, sig endelig til, hvis det er, at jeg er for hurtig. Og nu fik jeg lige lavet en grim kant her, så det skal jeg lige have klippet væk. Der tager jeg bare lige saksen her, lige fjerner den der lille kant, der bliver efter, man skærer på en, ja, på næsten kun en lille bitte centimeter. Eller millimeter hedder det jo. Så. Så. Godt. Og lige en halv der. Så skal vi så false 2,5 tomme hele vejen rundt. Så 2,5 tomme her, der, der og der. Og 2,5 tomme, det er cirka 6,4,5. Det vil sige, at du skal lige op imellem 6,4 og 6,5. Hvordan falser vi? Og det gør vi hele vejen rundt. Sådan der. Godt. Så har vi allerede formen herinde. Men det der er i det, det er, at vi skal også have den til at sidde sammen herover, så vi skal ikke have hele den her store en dækkende. Så det vi gør nu, jeg skal lige se her. Yes. Det er, at vi vi falser. Der er noget helt galt her. Hvad er det, jeg har skrevet her? Hvis vi tager den her vej her. Hvis vi lægger den på den lange led, så den lange er her. Så klipper vi ned her, og vi klipper ned her, og vi klipper ned her, og vi klipper ned her. Og hvis man vil, så kan man også sagtens bruge sit skærehalløj. Men jeg kan godt lide at klippe det op her. Sådan der. Sådan, for den kom ikke helt op. Sådan der. Så vender vi den, så den langt går den her vej. Så er det så, vi skal false. Eller skære, kan man også godt gøre. På det, der hedder en tredjedel. En tredjedel. Nej, en trefjerdedel hedder det. Undskyld. Så det er den store streg lige før to. Men nu har vi jo klippet ned her, så der kan vi sagtens tage vores skære og skære ned til, hvor det er, vi har klippet hen til. Sådan der. Og det samme gør vi også på den anden side her.
sådan her. Og så vender vi den om. Og gør akkurat det samme. Og 1 3 4 del, det er 4,4. Altså imellem 4 og 5. Det var forkert sagt. 1 3 4 del er det samme som 4 cm og 4,4 cm. Ja, 4,4 cm, og der skal den dække lige nøjagtigt over 4,4. Sådan der. Sådan. Og skal man selvfølgelig tage på, at man ikke kommer til at rykke den. Sådan. Og så kan man til at se sådan her ud her. Det vi gør, det er, at vi bukker det hele ned her. Sådan der. Det gør vi også over på den anden side. Sådan der. Og så bukker vi også den anden vej her. Sådan der. Og bare til løjer, så har vi stort set æsken klar. Og husk, hvis I ikke er med, så sig til. Dem her gemmer vi til noget andet. Der kan vi stemme lidt andet sjovt på eller noget. På et andet tidspunkt. Så bare kig her. Så putter vi den hen her. Og bare se. Så har vi den der allerede. Jeg gjorde bare fejlen sidst. Det var, at jeg puttede pyntepapir på bagefter. Eller mit karton på bagefter. Så det var næsten ikke til at rykke rundt med. Det var ret svært i hvert fald. Så jeg tænker, at det gør vi inden. Så vi har lige dem her liggende her. Og så har jeg lavet sådan nogle fine nogen her. Hvor det er, jeg har skrevet, hvad vi skal have på, og hvad vi ikke skal have på. Vi skal have 4 af dem her. I den her størrelse her. Det er dem, der skal ligge ned her. Både her, og her, og her, og udenpå. Så dem tager vi først. Jeg fjerner lige det her. Den her slags. Så vi har lidt mere plads herovre. Sådan der. Ja, hvad skal vi tage dem i? Vi tager den i den her. Det her, det er Prima Marketing. Det hedder Fruit Paradise Collection. Jeg er ikke til det her. Det er slet ikke mig, så derfor tænker jeg, så kan jeg lige så bare benytte mig og bruge bagsiden jo. Så vi starter lige med at skære den her dut af her. For den dernede kan man jo altså bruge til noget collage. Altid. Jeg har også et hav af dem herovre, så det kan være, at jeg snart skulle til at lave noget. Måske snart et restekort. Det kunne være hyggeligt. Nå, den her, den skal hedde 2 3/8 dele den her vej. Og så skal den hedde 3 på den anden. Så hvis vi tager 3 først. Så skal vi se, om der står noget, eller om det bare er noget. Der står ikke rigtig noget. Okay, vi tager 3 på den her led her. Så er 3 tommer. Og 3 tommer er 7,6. Og der skærer vi. Fordi der skal vi bruge 4 styks. Og det var så 2, 3 og 8 del. 2, 3 og 8 del, skal vi se. Det er 1, 2, 3. Det er her. Det er på 6 cm. Lige over 6 cm. Og der tager vi 4 af dem. Passer det ikke? Jo, jo. Ja.
Og så har vi en lille rest her. Jeg skal vise til sidst, hvor mange rester vi har ud af det, vi bruger. Indtil videre har vi brugt 2 af 4 karton af det hvide. Så lad os se til sidst. Jeg tror, jeg propper dem her på med det samme. Men ikke dem inde i endnu, fordi der skal vi have lukket den her. Så det vi gør, det er, at vi sætter dem på udenpå her til at starte med. Og dem limer vi lige på her. Der bruger jeg ganske almindelig bogbinderlim. Helt som jeg plejer. Man kunne også godt bare proppe dobbeltklæbende tape, hvis man havde lyst til det. Det er okay. Så. Åh, det var her. Vi tager den lige her. Og så den lige op, sådan, så man nogenlunde har samme. Okay, den kunne godt have været lidt længere, kan jeg se. Og Mette skriver, tænker man også kan bruge æsken til små ting på skrivebordet? Men det er da lige det, man kan. Lige præcis. Man kan jo bruge det til lige nøjagtigt, hvad man har lyst til. Og det er jo det, der er fedt ved at lave sådan nogle ting her. Der var ikke nogen bestemte... Altså, jeg skal jo ikke bestemme, hvad I skal bruge det til i hvert fald. Men jeg har de her ATC stående, som ikke er lavet færdigt, men bare er blevet skåret til. Jeg synes, det er rart, det lige står der, fordi så hvis jeg lige får en idé, så kan jeg lige hurtigt kaste noget i det. Og det synes jeg, det er fedt. Og det samme har jeg også med tags. Der har jeg stående lige herovre på den anden side her. Af den, jeg selv har lavet, og så har jeg papirrester i den ved siden af, jeg fik af Heidi. Så det er jo rigtig godt. Og så er det bare dem her herinde, vi skal have på. Men det kan vi ikke putte på, før vi har lukket den sammen her. Så dem venter vi lige med. Vi lægger lige det her op. Godt. Det var den. Vi lægger den nogen på. Åh, den er lige stor. Nå. Ja, ja. Sådan er det. Så skal vi have en nede i bunden af den. Og den hedder 4. En fjerdedel gange 3. Vi tager den her igen. Hej Heidi! Og velkommen til. Jeg sad lige og snakkede om dig. Det var da lidt pudsigt. Vi tager 3 centimeter, eller 3 tommer, og 3 tommer, det er 7,6, lige over 7,6. Sådan der. Og så skal den være 4 1/4. Og 4 1/4 er 8,25. Så mellem 2 og 3. Sådan der. Det er til bunden her. Ej, det passer i hvert fald ikke. Det passer da ikke lige. Ej, jeg tog den der. Nå, vi får en ekstra rest. Vi skal jo lige op på 4 jo. 4 1/4 er 10,8. Ja, ja. Og derfor mine papirer, så den forsvinder ud i den blå luft. Og den kan vi sagtens putte ind med det samme. Hvis jeg kan finde min lim. Nej, nej, jeg sad og svinede der til. Nej, jeg skulle aldrig drømme. Jeg fortalte bare om den der holder der med min, hvad hedder det, papir, restepapir, som jeg har fået af dig. Og så den med min tag. Ja, det er altid godt at have sådan en stunde fremme, så man lige kan rive ud efter det. Ligesom med den her æske her, som jeg er i gang med nu. Der kan man bare lige hive ud efter det ATC. Og så kan man forme det, så man vil have det. Så. Jeg skal snart have skiftet. Hvad kan jeg se? Jamen, det kan jeg ikke forstå, det har jeg næsten lige gjort.
Okay, jeg har også lavet meget her på det sidste. Sådan der. Sådan. Lad os så se. Det var nede i bunden. Det er lige før, det bliver sådan en køkkenting faktisk, med alle de der farver der. Men det skal vi lige have lavet om på, tror jeg. Nå, det var der. Væk med den. Put. Jo, men nej. Nå, jeg skåler lige i min nye iskap her. Jeg bliver lidt tør i halsen. Jeg sidder og snakker. Nå, vi skal have lavet de næste. Vi har en bagpå. Den kan vi også tage. Det er den, der skal sidde her om bagpå. Og den kan vi bruge den. Ej, det var lige en for lille. Øv, øv, øv. Er der overhovedet nogen af dem, der kan bruge den? Nej. Nå. Ikke med den. Vi skal bruge en, der er 2 3/4 dele lang. Og 2 1/4 dele. Så vi tager 2 1/4 dele her. Det gør vi ikke, nej. Vi tager 9 3/4 dele, hvis vi kan. Det kan vi ikke. Vi tager 2 1/4 dele her. Og der er på den her. Og det er 5,7. Sådan der. Og så siger vi 9 3/4 dele. Og det er 24,7,5. Ej, nu sidder jeg da godt nok og sover. Der står sgu da ikke 9, Pia. Der står 4. Det kører rigtig godt for mig i dag, kan I nok se. Og så 4 dele kan jeg slet ikke se på den her. Nu kører det godt. Vi tager lige min lineal her. Hold nu fast. Ej, skriver, du laver mange fede ting hele tiden. I tak. I tak. Det synes jeg også selv en gang imellem. Nå, vi prøver lige 4 3/4 dele. 1. Hvordan fanden ser man det på den her? Det kan jeg ikke se på den her. Vi må have Tilly Post Eins frem her. Ud her. Så ser vi. 1 2 3 4, ja. 1 3/4 dele. Jeg skal lige have fat i min pind. Vi tager en pind. Fire tre fire dele. Det må så være her. Hvad siger den så her? Åh, det er svært at se med den der. Nå, vi prøver lige at skære den, og så kan jeg måle den på den anden her. Sådan der. Skal vi se, om det er rigtigt den her gang? Yes, det var rigtigt. Og i centimeter, der er den. ½ centimeter. Det er også irriterende med den der, at den er sådan, den skiller lige der i 12 cm. Så jeg skal have fat i den, der hedder 15 cm i stedet for. Nå, den klister vi også lige på her. Og så fjerner vi lige den her. Og nu tror jeg lige, jeg skal til at åbne mine øjne lidt her, fordi ellers er det godt nok spild af papir. Det ville godt nok være ærgerligt, synes jeg.
Så putter vi lige den på her. Den behøver jo ikke at have nogle fine blomster, jo, hvis den bare skal stå med ryggen til alligevel. Jo. Den skal jo ikke snakke med os. Nå, så lægger vi lige dem her væk. Og den her. Ej, men lidt. Lad os lige se. Vi skal jo også have bunden her, jo. Kan jeg bruge den her til bunden? Det er lige det, vi kan. Nå, men så er det meget godt. Så lige må vi lige fast på med det samme. Og bunden her. Den skal så hedde 4 3/4. Det var den også. Og så 3 1/4. Så skal vi se om der er 3 1/4 her. 3 1/4. Det skulle da ikke passe. Det skulle heller ikke den der bunden til den her. Ja, okay, det kan jeg godt se. Den er ikke, den var ikke lige lang nok. Det er den her. Vi tager den her. Så ser vi 4 3/4. Og igen, det kan jeg ikke se på den der. Kan ikke bare måle den med den her. Tænker jeg. Det er fuldstændig det samme her, jo. Bare med en lille bitte blyantstreg. Det kan vi godt se. Det var så samme mål som den anden var, selvfølgelig. Det er jo klart. Og så skal den have 3 1/4. Og det er så 8,6,5. Sådan der. Det ville altså være et meget fedt... Hvad hedder det? Junk Journal Court. Journal Court hedder det bare. Sådan der. Whoopty. Det var ikke så godt. Og det her, det er jo bare bunden, så behøver det ikke at være fint. Så vi har bunden her. Og vi har bagbeklædning her. Det skal jo ikke have noget indvendigt. Kun toppen skal have både indvendigt og udvendigt. Godt. Så kan jeg godt lægge den her væk. Og den her. Nej. Vi skal lige have lavet toppen også på det. Og der tænker jeg, at vi skal måske prøve at tage det her. Det kunne jeg godt lige tænke mig her. Sådan der. Det er jo rigtig flot. Nu skal vi se over på den anden side af herfra. Det tror jeg gør. Og så måler vi bare med den her, fordi det er jo samme størrelse som bunden var. Der. Og så skal vi bare tage den her. Sådan der. Jeg skal lige se, om jeg kan se den her. Der. Og så tager vi den her. Og den var der. Sådan der. Og så kan vi sætte den fast her på. Der er sådan rigtig mange, der har sat sig på, at de vil deltage i dag. Men jeg synes da ikke, at jeg kan se så mange her. Eller er der noget galt med min tæller? Hos mig siger den 4.
Hvad siger den hos jer? Skal vi vende den her vej her. Skal vi have den til at passe med den anden her. Sådan der. Så nu har vi bunden, vi har ryggen, og vi har toppen her, så skal vi også bare lige have toppen inde på indersiden her. Og der tænker jeg også, at vi bruger, lad mig se, jo, der bruger vi også den her, tror jeg. Nej, det gør vi ikke, vi bruger det ternet, simpelthen, vi bruger det ternet. Vi har den her, vi kan bruge. Og der måler vi igen bare samme størrelse som bunden. Eller nu toppen. Fordi det er samme størrelse. Bund og top er fuldstændig samme størrelse. Og vi kan jo lige så godt få brugt noget af det her. Vi har. Jo, det er den, vi skulle bruge. Sådan der. Kan vi se for os, at det var den rigtige? Og det var det. Sådan der. Sådan. Right. Ta-ta-da! Så skal vi bare have. Og nu vi lukker den her sammen. Så skal vi jo ikke have noget om på den her side, fordi den kommer alligevel op af ryggen her. Vi skal heller ikke have noget i bunden her, fordi den kommer ned her. Så det vi mangler nu, det er, at vi skal have indersiden, og indersiden, og indersiden, og indersiden. Og så ydersiden på den her. Og ydersiden, der vil jeg godt have de der blomster på. Og det er så den her, vi skal følge. Og den hedder 3¼. Skal vi se. Vi tager herfra 3¼. Og 3¼ er 8,25. Hvorfor bliver jeg ved med at lave det anderledes? Ja. Jeg ved ikke lige hvad jeg sidder og tænker. Nå, vi lægger den lige til side, ikke? Hvad er det for noget, jeg sidder og blander sammen her? Vi skal have 1½. Den er der. 4½ hedder det. 4½, ja. Vi tager 4½. Det er så 11,4. Det er godt, I ikke sidder og laver noget sammen med mig. Fordi så har I lavet meget kluder. Og den skal så være 2¾ høj. 2¾. 1, 2, 3. Det er så lige over 6. Men ikke 6,1. Ta-ta. Og der skal vi huske, at den vender den her vej. Så vi skal have den op den her vej. Alt afhængig af, hvordan man selvfølgelig gerne vil have den. Jeg vil godt have den den her vej. Er det rigtigt? Jeg håber da så ikke, at du får lavet alt det her fejl her som mig. Gør du det?
Jeg håber, du lige når at kigge med, hvad det er, jeg faktisk sidder og laver. Men det er da dejligt, du sidder og arbejder med. Det er fedt. Nå, vi skal have den så heroppe, fordi mønstret vender den vej. Godt nok, den bliver lidt lang. Den bliver lidt meget lang. Kan I se det? Nå, det gør ikke noget. Den kan stadig folde. Jeg tror bare, jeg skulle have været gået i seng igen. Det kører da ikke lige helt for godt for mig her. Sådan der. Sådan. Og så er det bare de der indersider her, vi skal have lavet. Og to af dem har vi jo lavet, så vi skal bare have lavet til de to her. Og nu skal jeg altså lave det rigtige. Skal jeg se, om vi kan finde det i det ternet her. Det håber jeg lidt, vi kan. Vi bruger lige den her som skabelon. Den kan vi i hvert fald ikke bruge. Den her kan vi heller ikke bruge. Den her kan jeg bruge. Og resten kan vi bruge. Så tager vi den her. Og så her, så sætter vi den her om bag, så man også kan se den, når man åbner. Ja, det gør vi. Vi tager den lige på. Nu tager jeg den med her. 1 1/4. Nej, 4 1/4. Hold nu op, Pia. Der. Og det er 10,8 cirka. Og 2 3/8. Gør vi sådan her. Til den passer. Gør så den her. 2 1/3. Den er der. Det er cirka 6 cm. Okay. Ej, hvor godt. Fedt. Fedt, at du sådan sidder og følger med. Jeg kan godt lige fortælle, hvad Annemette skriver. Hun skriver, det er første gang, jeg prøver at lave noget samtidig med, at jeg ser dig. Så føler mig en anelse udfordret. Men det er nu alligevel fedt. Ah, hvor godt. Det er sgu da fedt nok. Jeg håber ikke, at du har misset alt for meget karton på grund af mig. Det er jeg da frygtelig ked af, hvis du gør det. Nå, vi laver lige en med dem der i samme størrelse. Så den hedder 6. Lige lidt over 6, men ikke 6,1. Sådan der. Og så hedder den 4 1/4. Det er så der, og det er så 10,8 cirka. Sådan. Nu passer det hele. Vi kan lige lægge de her væk, og vi kan tage den der med. Sådan der. Lad os så se. Der var en for meget her. Så vi skal have den der. Vi lægger lige den her væk, fordi nu skal vi altså ikke skære mere. Mette skriver, tror jeg skal lave en, hvor jeg pauser ved målene. Når nu jeg ikke kan være med nu. Jamen nu skal du så bare passe på med målene med det. Jeg skal nok lige skrive, når jeg lægger den op her, at man skal lige være sikker på, man skal nok ikke lige tage det første mål, jeg laver. Fordi at, det er jo ikke så godt, hvis det er, at I alle sammen laver total fejl og mister papir på det.
Men jeg håber på, at det lykkes alligevel. Nå, vi klister lige den her på herop. Vi fjerner dutten. Hold op, jeg har kun 45 minutter om at lave den her. Hvis jeg nu ikke har lavet noget som helst sked i det, så har vi nok været omkring 30 minutter om det. Det er fantastisk. Det er næsten ret kort. Og så skal vi så huske at lægge den, så det passer i siderne her med den. Sådan der. Så vi får sådan en pæn bagside her. Så det er sådan, at den her ser sådan her ud. Pyt med det. Pyt, pyt, pyt. Det er heldigvis kun mig, der skal glo på den. Det kunne være, at jeg skulle bruge den til nogle af mine ATC-kort, der ligger og venter på at komme afsted. Fordi så er det jo kun for det meste det ydre, jeg skal kigge på. Se, det var en god idé. Jeg ved godt, jeg skør. Nå, så skal vi så lige have klappet dem her sammen jo. Så vi starter lige med den ene side. Og igen, hvis man føler sig bedre med dobbeltklæbende tape, så vil jeg anbefale, at I bruger det. Hvis I er vant til de der Achieve, altså sådan nogle sider, hvor man klipper til, så bruger I det. Vil I bruge noget helt andet eller tredje, så er det det, I gør. I bestemmer helt selv, hvordan I vil lime jeres ting. Jeg skal ikke gøre mig klog på det overhovedet, hvordan I limer. Sådan der. Normalt er det så lige, man skal huske lige at klippe ud i siderne, sådan lidt skævt. Ikke en centimeter rigtigt, men bare lige sådan en lille stus. Men det ser ud til, at de passer meget fint, så det er jo godt nok. Jeg skal lige have klippet den der til, kan jeg se. For det så da ikke godt ud. Og når den anden side. Der er der ikke noget. Godt nok. Sådan. Fjerner vi lige den. Og så tager vi den her. Godt ud til kanterne. Sådan der. Og sørg for, at den ligger helt ud til kanten her, men ikke over kanten, men sådan flugter. Sådan der. Og det bliver da meget pænt. Det gør det da. Så tager vi her. Og så tager vi dem begge på én gang. Det kan vi lige så godt. Ellers bliver det sådan noget avanceret noget, når det bare man skal lime det på. Sådan der. Sådan. Og så lægger vi den lige ned på her. Og sørger for, at den flugter i begge sider på en gang. Sådan der. Uden at gabe over det hele her. Trykker vi ind her. Skynder vi os lige at vende den om. Så tager vi bare lige en pensel. Og så kører vi ind på kanterne her. Og så hernede langs kanten her. I kan også tage en bone folder. Eller falseben. Kært barn har mange navne. Sådan der. Så skal vi bare have puttet det ind på her. Sådan der. Så skal vi nok have puttet det ene på først inden, men pyt, det giver sig en udfordring. Der er en fordel med bogbinder lige, man kan lige nå at rykke på det i 2 sekunder. Man får da ikke rykket det inden for de 2 sekunder, så kan du lige så godt lægge en ny på. Nå, jeg lægger den altså lige på den her led her,
imens jeg lige propper den ind her. Jeg lægger den sådan skråt ned her. Og næsten helt ned til, og næsten helt op til kanten. Det er sådan en fin kant hele vejen rundt her. Sådan der, ikke? Og så bare så på den anden side. Så putter vi også lidt den ned i. Skråt ned i. Næsten helt ned. Men alligevel sådan, så du både har en kant for oven, og en kant for neden og ude i siderne. Sådan der. Nu bliver den også meget mere stærk, fordi vi har karton på karton. Så det er bare super, super fedt. Så mangler vi bare lige at få den her på her. Det vi gør, det er, at vi starter med at sætte den på her. Fordi passer den fint nede, men ikke bagpå, så er det lidt lige meget. Den skal helst gerne passe bag i, fordi det er jo det, man kigger på. Man kigger jo ikke på det, der er nede under jo. Og gør du i siden her også sådan noget. Sådan. Og så vender vi den lige om. Så den skal lægges den her vej her, så I har bunden her. Ja. Det er det op. Og det er bund. Og det er op. Og det er bund. Streger på den her. Nå, det ligner bare, det skal være der. Det var der også der på den der. Tålen er. Og så er det bare bunden, vi skal putte på. Er vi sikre? Det er bunden. Tag den her. Gør det ud til kanten og det hele. Så kan jeg være sikker på, at den kommer lige ned på. Sådan der, binder den op. Og bruger sin bogfolder, eller sin dips. Jeg tror, jeg vil være træt. Mette skriver, det er jo en fordel at være en lille bitte smule bagefter, så har jeg ikke noget at lave dine fejl. Se, det var en god idé. Og Mette skriver, super, hvis du vil skrive lidt mål, ellers så kigger jeg lige med bagefter. Jeg skriver ikke mål på, så hvis jeg skal sidde og gøre det på alle mine film, så kommer jeg aldrig i seng. Det tager 40 år at lægge den op på YouTube. Så ja. Hej, de har skrevet det. Jeg har lært det. Ja, det har du. Det laver altid fejl. Og Mette skriver, den kan jo også bruges til gaveæske. Altså, der er mange muligheder. Jamen, det kan man da. Man kan sagtens bruge den som gaveæske. Lige se her. Den er jo fin sådan her. Og så bare lige vikle et bånd rundt om. Det vil da være altid. Nu har jeg tænkt mig at putte det her bånd på hernede. Hele vejen rundt. Så jeg starter selvfølgelig bagfra. Fordi så kan det slutte heromme.
Så vi gør det, vi måler lige hele vejen rundt. Eller hvad? Skal vi lade være? Er det ikke meget sød, sådan her med blomsten på egentlig? Nej, den er så sød, som den er der. Det gider vi ikke. Vi kan putte noget bling bling på. Det er vi gode til. Masser af bling bling. Se her. Man skal nok lige trykke den lidt sammen her, så den ikke vipper op. Sådan der. Og så kunne man tage noget... hvad skal vi tage for noget lukning noget? Lad mig se. Lad os lige proppe nogle af de her på her. Jeg tror, jeg tager nogle af de helt små diamanter her og putter ind i midten på de der roser, der er oppe. Eller åbne. Den gad ikke. Vi sætter lige den tilbage. Nogle gange så sidder de der altså bare rigtig godt fast i limen der er på. Så man kan ikke få limen med op. Det er lidt irriterende nogle gange. Sådan der. Der var fire. Kan vi lige finde nogle her også herinde? Så. Så har vi det. Vi gider ikke inde i, fordi hvis der andre ligger nogle ETC-kort i eller et eller andet andet, som ødelægger det alligevel, så det var lidt lige meget for den almindelige. Nå, vi skal have fundet et eller andet, vi kan bruge til at lukke. Så jeg tænker. Vi har den her. Jeg ellers ville have puttet på i alle kanter. Jeg tænker, vi kan jo godt bruge den her på. Det tror jeg, vi gør. Vi putter den der på. Men det skriver bare i orden. Jeg ser jo godt efter i filmen. Den er rigtig fin. Du er så dygtig. Lige tak. Tak. Klipper vi den sådan lige nogenlunde lige, ikke? Altså, man skal ikke gå efter mine mål med at klippe lige. Fordi det bliver aldrig godt. Nå, med den her, der tager jeg altså lige den her. Den der, der hedder Fabri-Tac, eller 3-1. Og vi gør lige sådan her. Så siger vi, at den skal sidde omkring her. Det ser ikke meget godt. Jo, det passer meget godt her. Okay, lidt mere ud i siden her. Sådan der. Så. Den kan tørre. Tørre. Og når den tørrer herinde, så bliver den rigtig hård. Så det vi gør, det er, at vi putter det også herinde, når det er, vi har fundet længden på den. Sådan der. Og nu har jeg bare det her lige ud over det hele her. Vender den lige om her. Og så tørrer vi herinde under. Eller ikke tørrer. Vi limer, hedder det. Dyt. Og så ud på den der åbningen af selve tappen her. Kom så i. Sådan der. Nu kommer der noget. Så.
God aften, Lisbeth. Vi er ved at være slut her. Det var ikke længe. Sådan der. Nu skal jeg så presse godt ud ude i, i enden, hvis der er. Den har du ud over det hele her. Ja, der er slags væk her. Den må da irritere. Sådan der. Den cirka sådan her. Det kan være, at vi skulle prøve at proppe en blomst her på, så den ikke er så grim lige der. Lad os lige kigge og se, om vi kan finde en blomst. Der er jo nogle stykker jo, man kan vælge imellem. Man lige skulle gøre sådan her måske. Den er ikke så pæn. Her har vi her noget indlysering. Så skal man sætte den her ud på den anden side, så man ikke kan se kanten. Ja. Og måske den på den anden side her. Bare en enkel. Ja, jeg skal gøre det. Det bliver klippet til her. Jeg har min tang op. Jeg vil helst ikke bruge min timholdt sakse på det. Sådan der. Og så tager vi bare en af de her blade herfra. Nej, vi tager to. Sådan der. Lad os se, hvad det bliver til. Vi tager den her. Og der tager vi bare bogbinder lige. Ja. Og skal vi have den her blomst her. Det vil sige, vi skal have en blomst. Eller en. Skal den vende op eller ned? Vi vender dem bare op ad, tror jeg. Ja, vi vender dem op ad. Og de skal lægge cirka der. Så hvis vi tager de en af gangen her. Der. Og cirka her. Og Lisbeth skriver, har været travlt optaget af at lave XTC-kort. Okay. Det er dejligt, når man laver så mange. Og Helle skriver, eller en stor sløjfe. Det kunne man også have gjort. Men vi kan lave en lille sløjfe og putte op her. Lad os lige se i gemmerne, hvad vi har. Det var i hvert fald ikke for i dag. Eller jo, det er det, men ikke for nu. Lad os lige se. Jeg har sådan en her. Det er fra min brudkjole. Vi kan lave en lille sløjfe ud af. Lad os lige prøve at se, om vi kan gøre det. Sådan der. Det ser meget godt ud. Ja, det gør vi. Jeg har den lille sak her.
Sådan. Og den sætter vi herop. Så vi putter bare lige lidt på den der dut der. Sådan der. Og så drops den. Så et godt lag på. Og så holder vi den lige ned. Og Lisbeth skriver kort. Nå, det er det, fordi du skrev kør. Ja. Så er det ved at tørre hernede. Bare til løjer. Og så vores lille sløjf her. Det blev da fint. Skal vi lige hurtigt se, hvad det blev til af rester. Vi havde 2 af 4 kål. Og jeg skal lige have den her ned i. Og der har vi det her tilbage. Så har vi det her. Jeg kunne med garanti have blevet klippet anderledes. Men det kunne jeg ikke lige fange pointen i. Eller fange. Så der er nogle stykker her. Og dem kan vi jo klippe op til tags. Så vi har nogle fine tags. Der er en lille nul og dur. Og der er noget her for det lyserøde, fordi jeg kom til at klippe skævt. Eller klippe forkert. Så der har vi lige et par ekstra stykker, desværre. Og her. Og her. Og ellers har vi bare lidt af et helt 30x30 pyntekarton. Og det kan man jo bruge til journal cards. De har også sådan en fin baggrund bag her. Så lige rundt i hjørnerne her, så er det ganske fint. Det er, hvad der er, der er tilbage ud af den her. Og de blomster, jeg lige har brugt, det er dem fra Prima Marketing. De var med i min kasse på den der MyCreative. Ja, det er den der månedspakke, jeg plejer på. Men hun kommer bare så sent med den, så det er lidt øv. Men det var bare det, var, der kom ud af vores 2 A4 og et mønsterpapir. Og så vil jeg bare sige tusind tak alle sammen, fordi I kiggede med. Det var dejligt. Jeg synes, det er dejligt, når det er, I også sidder og skriver sammen med mig. Så lige hurtigt en tår kaffe. Jeg kunne mærke, at stemmen den drillede. Eller iskaffe. Ja, tusind tak for i aften, og det var super hyggeligt, at I var med, og nu håber jeg ikke, at I har lavet for mange fejl. Det beklager jeg meget, men jeg skriver lige i starten her af filmen, at man skal lige være obs på, at jeg laver nogle fejl med at måle op. Så man skal lige vente til, jeg har det rigtige mål. Men kan I have nu en dejlig aften, og vi ses derude. Hej hej.